Velkommen her til Succesakademi omkring vores fysiske wellness-evalueringer. Det er sådan, at ude i det initiativ Dropbox, der ligger der både PowerPoint-præsentationen, hvor der er talenoter under de forskellige slides, og der ligger også en PDF-version, som er talenoterne, så det er nemt for dig at skrive ud. Og det, der er pointen med at have nogle talenoter, det er sådan, at du har et godt flow i din præsentation, og ikke mindst ved, hvornår du skal bede om de her mikro-commitments, som vi kommer lidt tilbage til. Det er sådan, at i det her tilfælde, der er det jo en fysisk wellness-vurdering nede i dit center, eller ude hos kunden personligt, eller måske hjemme hos dig selv. Uanset hvad, så sidder I jo over for hinanden, og derfor er det en lidt anden dynamik, end at kun at køre det online. Men du har formentlig allerede haft en god snak med personen, inden hun kommer ind ad døren, og derfor kender du allerede lidt til, hvad det er, behovet er. Men det, der er pointen, det er at sørge for, at velkomstsliden er klar. Sørg for at være i god tid, så du er klar ned i center til at tage imod din kommende kunde. Og forvent, at personen, der træder i døren, faktisk bliver kunde. Så have den her approach hele vejen, at det hele er forberedt. Et godt tip, det er at have allerede pakket varerne, du regner med, at hun skal have med hjem, klar i en pose, så det står lige klar til, at du kan få sendt hende godt afsted, når præsentationen er slut. Og så handler det i virkeligheden om at skabe en rigtig, rigtig god relation. Men en vigtig ting, det er, at det må ikke tage for lang tid, fordi hvis det er en wellness-vurdering, der tager en time eller halvanden, så er det meget svært at få kunden til at blive andet end kunde, fordi det handler om at forstå, det er, at din kunde skal jo være en del af dit team. Og derfor skal det være simpelt, det skal selvfølgelig være powerful, men også personligt, men det er vigtigt, at det også er effektivt. Fordi hvis alle dine wellness-vurderinger tager halvanden time, så tror din kunde, som jo i fremtiden skal være coach, også at det tager halvanden time, og det kan ingen overskue. Det bliver alt for meget arbejde, og det er svært at få til at se, det kan blive til en stor succes. Så det, der er vigtigt, det er, når du byder den nye kommende kunde velkommen, at du får talt med hende og stiller lidt ekstra spørgsmål. Der er lidt ekstra spørgsmål på i de næste slides her. Men lær hende lidt bedre at kende og så videre. Så kan du vælge 2 approaches, enten at lade kunden selv udfylde wellness-profilen, den meget simple udgave, en side med nogle få spørgsmål, mens du laver smagsprøver klar, eller også skal du vælge at gøre det i løbet af præsentationen her, jeg skal nok sige til lige om et øjeblik. Men det er sådan de 2 approaches, der er, og det er lidt forskelligt, hvad du har det bedst med, og det vælger du selvfølgelig. Sørg for at servere en lækker og super velsmagende shake, en kop te og et glas alo, eventuelt kombinere te og alo i samme glas, det er afhængigt af, hvordan du allerbedst selv kan lide. Det vigtige er, at du laver smagsprøver, som du elsker selv. Så lav verdens bedste shake. Det skal smage fuldstændig fantastisk. Og så handler det om at gennemgå præstationen stille og roligt. Lær noterne at kende. Det er jo klart, nu sidder du fysisk over for en person, og derfor handler det selvfølgelig om, at du bliver fortrolig med at bruge de forskellige vendinger, som er i talenoterne her under præsentationen. Det er jo klart, at nogle af dem bliver lidt mere personlige og rettet lidt smule til, afhængig af hvordan du er som person, men det er en rigtig god idé at følge flowet, fordi du skal igen huske på, at din kunde, der sidder over for dig, i fremtiden jo skal gøre det samme som dig. Så hvis du finder på alle mulige ting og sager og gør det meget kompliceret og har dine egne vendinger med alting, så er det svært for dig at kopiere. Og det er derfor, det er smart at holde sig så nogenlunde til de her talenoter. Og i øvrigt, så virker de mega godt og teste af på mange hundredvis af wellness-evalueringer. Se, det der er vigtigt, det er, at du får de her mikro-commitments, som betyder, at din kunde på den anden side af bordet siger ja flere gange i løbet af præsentationen. Så er det også nemmere at sige ja til allersidst, og så selvfølgelig lave en powerful afslutning. Men nu løber vi lige hurtigt præsentationen igennem. Du kan selv læse talenoterne, så jeg vil ikke gøre så meget ud af at gennemgå dem slavisk, men nu løber vi lige kort præsentationen igennem. Så altså, det starter med den her slide, som er på skærmen, når din kunde kommer ind, og her er et par gode spørgsmål, som du kan samle op og have en god dialog for at få den her small talk og skabe den her gode relation fra starten af. Og næste side her handler omkring formålet, at du gør hende opmærksom på, at formålet er, at hun får fantastiske resultater og er klar på at få fantastiske resultater, og så kan hun sidde og lave wellness-profil, mens jeg laver smagsprøver, eller hvis du hellere vil det på den måde, at du kan lave det lidt senere, hvis du har forberedt det hele på forhånd, og smagsprøverne er klar. Men det, der er så vigtigt, det er, at du ved, hvad du gør i hvert fald en rækkefølge. Så smagsprøver, præsentere dem og få din kommende kunde til at smage på det. Og så, mens du gennemgår agendaen for i dag, en kort introduktion af den måde, jeg arbejder på, og min egen rejse, for de 2 ting har selvfølgelig sammen. Du får en bodyscanning, så vi ser, hvor sund du er indvendig, og så gennemgår vi en typisk dag for dig, og hvorfor et stabilt blodsukker er vigtigt, og hvordan et forløb ser ud hos mig. Men
Jeg har lavet lidt smagsprøver til dig her, og her er noget af det, du kunne sige omkring smagsprøverne. Men igen, det handler om at servere nogle fantastisk lækre smagsprøver, som du selv virkelig synes smager fuldstændig fantastisk. Og så er det rigtig vigtigt, at du øver dig i at fortælle din historie kort, men ikke mindst powerfult. Og på forhånd har du en fornemmelse af, hvad det er, din kunde er på udkig efter, med energi, med overskud, ned i vægt, op i muskelmasse, hvad end det er. Og derfor kan du relatere hendes historie til din egen historie og lægge vægt på de ting, som er vigtige i din historie, som matcher det, som din kundes ønsker er. Så hvis altså det er en kunde, der gerne vil gå ned i vægt, og du selv har et vægttabsresultat, så relater til det. Hvis det er energi, så relater til det. Men lad os nu komme i gang og tale om dig, siger du til din kommende kunde. Så gennemgår du kort fortalt præsentationen her, fortæller det, der står på sliden her, i talenoterne her, hvor du promoter den kæmpemæssige support, du giver til din kunde, hvordan du arbejder med morgenmadsprogrammet, og lidt faktuelt omkring Herbalife, lidt omkring, promote, at kunden allerede her bliver opmærksom på, at hun kan få nogle ekstra fordele ved at referere andre. Og der står teksten her, som sagt, i talenoterne, som virker rigtig godt. Så det handler om, at du øver dig på det. Øver dig foran spejlet, øver dig foran hunden, øver dig foran din partner, osv. Og selvfølgelig en masse wellness-isoleringer. Og så laver du bodyscanning, og meget simpelt, op på scanneren, taste selvfølgelig tallene ind, vægter og så videre, højde og alder og så videre, op på scanneren. Og et godt tip, det er, at du sørger for, at mens at din kommende kunde tager sko og strømper på, så skriver du stille og roligt tallene ned på sedlen. Altså så du har opmærksomheden væk fra hendes tær, som der er nogle mennesker, der ikke er så begejstrede for at vise frem. Så stille og roligt en afslappet stemning. Og nu kommer der noget vigtigt, det er, at du sørger for, når du gennemgår bodyscanningen, at du ikke bruger alt for lang tid på det. Og det, der står her under hver eneste punkt, er det, vi vil anbefale dig at sige mere eller mindre ordret. Fordi det gør, at du gennemgår bodyscanningen på en 2, måske 3 minutter, stille og roligt. Og hvis der kommer et spørgsmål, eller hvad, så siger du, ved du hvad, det skal jeg nok komme tilbage til. Det er vigtigt, at det ikke bliver en lang snakkeklub, det her, men at det bliver en målrettet præsentation af tingene. Så ganske kort gennemgå de her ting, som der står på talenoterne her, både for den første del her, fedtprocent og så videre, muskelmasse, men også i forbindelse med væskeindhold eller vandindholdet og så videre. Og den fysiske rate, det er en hvileforbrænding, indre fedt og fysiologisk hals. Så det er meget sådan simpelt, så prøv at øve dig i at sige de her talenoter, der er nede under her. Okay? Øvelse gør mester. Se, nu har du været igennem, selve body scanning, okay? Og et vigtigt spørgsmål, det er det allernederste på den side, der står der, nu har du fået alle dine tal. Hvad tænker du om dem? Så pauser du og venter på, at hun svarer dig, hvad hun synes. Puha, det var godt nok en høj fedtprocent, eller puha, sikkert en høj indre fedt osv. Mega vigtigt. Så hold pause her. Lad hende svare. Du må ikke afbryde. Lad hende svare. Og så siger du, det er super, det er godt, nu skal vi have gjort noget ved det her. Og så lad mig lige forklare dig, at 80% af dine resultater kommer fra det, du spiser, 20% kommer fra din fysiske aktivitet, men det er 100% dit mindset. Så du skal være indstillet på at lave noget om, hvis du gerne vil have resultater. Er du klar på det? Igen venter du på, hun svarer, klart, jeg er klar. Hvis hun ikke svarer, eller det passer ikke, hvis hun ikke er klar, så er der ingen grund til at fortsætte præsentationen, der er ingen grund til at gennemføre en hel masse snak omkring wellness-solering, fordi du kan ikke hjælpe alligevel, hvis ikke hun er klar. Så du skal have et fuldstændig klart ja, det er det, der hedder et mikro-commitment. Ja, jeg er klar til at gøre noget ved det. Okay, lad mig se på, hvad du har skrevet om din nuværende livsstil, eller så er det her, du tager wellness-profilen frem, og skrive ned sammen med hende. Okay? Simple spørgsmål, kort gennemgået. Jeg vil anbefale, at du får hende til at skrive ned fra starten af, så laver smagsprøver, for så er det en meget flydende gennemgang her. Og så gennemgår du ganske kort. Okay, jeg kan se, at du står op klokken det. Jeg kan se, at du spiser morgenmad her. Okay, interessant. Og hvis der er nogle uddybende ting, ikke? Hvis hun skriver, jeg drikker masser af vand, for eksempel, så siger du, okay, du skriver det masser af vand. Hvor meget vand er det? Okay? Her er en vigtig pointe, det er, at du ikke kommenterer, ikke diskuterer, men bare konstaterer.
Okay, der kan man se, det var interessant, du står klokken det, okay, og du er pædagog, okay, arbejdstider er det, ja, okay, og hvis der er uddybet spørgsmål, er det altid sådan, at du spiser, ikke? Husk på, at de fleste mennesker, når de skal sætte sig ned og skrive ned, hvad de spiser, så gør det lidt mere positivt, end rent faktisk er. Der er en årsag til, at hun har den udfordring med sin sundhed, som hun har, og det er relativt ofte simpelthen, fordi de ikke spiser ordentligt. Okay? Så du må gerne stille ud med spørgsmål, men sørg for ikke at give nogen svar her, for det kommer du tilbage til. Igen, god sætning, godt spørgsmål, det kommer jeg lige tilbage til. Okay. Så nu har jeg et billede af, hvad dine rutiner er. Og i bund og grund skal din krop have næring, for at den kan skabe vedvarende resultater. Den bedste måde at forklare det på, er at sammenligne vores kropsforbrænding med et bål. Jo mere næring du har i det mad, du spiser, jo mere gods er det brænde, du putter på bålet. Så vi skal holde gang i bålet hele dagen, og det kræver, at vi smider brænde på vores bål hver 3. time. Det er vigtigt, at vi får gang i forbrænding fra morgenstunden. Derfor er morgenmaden ikke bare vigtig, men det er også afgørende, at den indeholder masser af næring. Giver det mening? Vent på et svar. Ja, det giver god mening. Okay, endnu et mikro-commitment. Rigtig mange starter med en kulhydratbaseret morgenmad, som giver stabilt blodsukker, og som de fleste gør, det er en helt skæv fordeling, som du kan se her. Her er nogle eksempler på forskellige fordelinger. Og som du kan se her, så giver Herbalife's Shake til Aloe den helt perfekte fordeling. Det er sindssygt smart, masser af næring, uden at skulle tænke, og så smager det fuldstændig fantastisk. Rigtig mange springer morgenmaden over, og det er jo lige så skævt. Det giver samme udfordring som at starte med kulhydratbaseret morgenmad. Se, her kan du se de typiske tegn på en ubalanceret kostplan. Hvilken af dem her kan du genkende? Og så siger du, der går for lang tid mellem mine måltider. Ja, du skrev jo, at du spiser ikke nogen mellemmåltider, ikke? Jeg spiser for mange kulhydrater. Ja, vi snakkede om, at du sagde, at du får til at spise rigtig meget brød og pasta og så videre. Okay. Du skrev, at du havde en meget sød tand. Og så videre. Ganske kort. Målet er, at du kan sige nej til dem alle sammen, og at der kommer en perfekt balance i dine kostvaner. Okay? For at få styr på balancen, skal vi styr på 4 ting, og så gennemgår du de her 4 ting. Det læser op det, der står her, øver dig i det og siger det. Og grunden til, at vi bruger Herbalife's morgenmadsprogram, det er, fordi det stabiliserer dit blodsukker og er fyldt med næring. Du læser igen op det, der står på talenoterne her. Meget simpelt. Shaken kommer i over 10 forskellige smagsvarianter og smager helt fantastisk. Du promoter altså den her. Bare lige for at vise dig, hvor meget mad du skal spise for at få det samme mængde næring, som er en shake. Ikke? Og så læser du op på sliden vitamin A, 120 gram cheddarost, 100 gram kål, kogt tun osv., så der nu er på billedet her. Forskellen er altså her, at du får sindssygt mange kalorier, fordelt på rigtig mange forskellige madvarer, som du får for kun cirka 200 kalorier i shaken. Okay? Her har du te og aloe. Du forklarer det, der står på talenoterne her. De kan selv læse, hvad der står på skærmen. Og på samme måde her, ganske kort promoter du de her 4 produkter. Du bruger bare talenoterne. Hun kan sagtens selv læse sliden. Sådan ser vores måltidsplan ud. Og så gennemgår du ganske kort. Når du står op, skal du have din shake til aloe, og så skal du have en formiddags snack. Din frokost spiser du, som du plejer, og så skal du have en eftermiddagsshake, og så skal du have din aftensmad, som du plejer. Og det betyder altså, at du skal sende billeder til mig den første uge, for så hjælper jeg dig med at få styr på din frokost og aftensmad. Så som du kan se her, så er det super simpelt. Synes du ikke? Du venter igen på, at hun siger, ja, det er super simpelt. Okay? Lad hende svare. Så hun mikrocommitter sig til at få gjort noget ved det. Hvis det er en mand, du sidder overfor, så er det selvfølgelig den her slide med mand, og ellers er der ingen forskel på de to. Det er kun forskellen på frokost og aftensmad i princippet, og lidt flere kalorier selvfølgelig giver sig selv. Så, nu kommer det vigtige her. Det er sådan, at Herbalife er meget mere end bare vores shake til alle vores produkter. Alt det her følger med, når du køber produkterne hos mig. Jeg er med som din personlige og dedikerede coach. Jeg har 100% til at hjælpe dig med at få resultater. Du får adgang til vores online fitmarathon, hvor du får det fedeste fællesskab til at holde motivationen og inspirationen i top. Du får Nutrition Academy, så du kan lære at blive klædt på til at kunne holde de resultater, vi skaber sammen. Du kommer ind i vores Facebook-gruppe, hvor du har masser af opskrifter, inspiration, online træning og meget mere. Vi mødes løbende, og du får en ny bodyscanning, og så kan vi holde øje med, at du får gjort de rigtige ting og får de bedst mulige resultater. Derudover holder vi lokale arrangementer, og hvis du har noget allerede på tapetet, så forklarer du, at vi har kundeaften, eller hvad du nu har aktiviteter dernede i dit center, eller hvad I laver fysiske aktiviteter. Og alt det, der normalt koster flere tusindvis af kroner andre steder, det får du altså med for 0 kroner.
Det eneste, du betaler for, det er det mad, du spiser, og de produkter, du bruger. Det kan jeg selvfølgelig ikke også sponsorere. Så du får vanvittigt meget service for 0 kroner, og det er jo helt vildt, synes du ikke? Igen, pause, lad kunden sige ja. Er du klar til at investere i dig selv og til at få fantastiske resultater? Du venter igen på et klart ja. Hvis du på en eller anden mystisk måde skulle få et, det ved jeg ikke rigtigt, eller et nej, jeg er ikke klar, så stopper du præsentationen her og siger, ved du hvad, det er helt fantastisk. Hvad er det bedste, du har fået med i dag? Hvis hun siger klart ja, så går du videre. Vigtig pointe. Så der er ingen grund til, at du bruger for meget tid på folk, der ikke er klar. De skal være klar til din support, klar til at få din hjælp. Og hvis ikke de er klar, så er det fair nok. Det er jo okay. Så skal du ikke bruge mere tid på det. Så skal du bare lukke aftalen stille og roligt, og så er det det. Cool. Hvis hun siger, eller når hun siger, ja, jeg er klar til at få fantastiske resultater, så siger du, godt, det er sådan, jeg har 3 krav til dig, hvis jeg skal hjælpe dig med at få resultater, så du skal altså opfylde de her 3 ting. Du skal følge morgenmadsprogrammet, du skal altså have din shake til at hver morgen, du skal drikke minimum 2 liter vand, 8 glas, og så skal du sende mig billeder til den første uge af alt det, du spiser, så jeg kan hjælpe dig med at rette til. Kan du sige ja til det? Og du får et klart ja. Hvis ikke du får et klart ja, så siger du, hvad du i tvivl om. Okay? Og hvis ikke hun er klar, fair nok, så er der ingen grund til at gå videre. Hvis hun er klar, super, så skal vi bare finde det rigtige program til dig. Der er minimum 30 portioner shake til Alo i alle pakkerne, så du køber altså 30 måltider på én gang. Klik pakke 1, der har du 30 portioner shake til Alo, det er i morgenmadsprogrammet. Klik, pakke 2 er den måltidsplan, jeg lige har vist dig, hvor der er til 2 shakes om dagen i godt og vel en måned, så der har du 51 måltider. Klik, så har vi pakke 3 vægttab, hvor du også har vores turbotablet og proteinbar med, og klik, så har vi pakke 4 ultimativ vægttab, hvor du også får vores hav- og æblefiber og personlig protein med. Hvilken pakke foretrækker du? Her er du stille, holder mund, du må ikke afbryde stillheden. Den, der taler, taber. Så det betyder altså med andre ord, at du skal lade kunden svare pakke 2, pakke 3 eller noget andet. Okay? Og hun siger, jeg vil gerne have pakke 2. Så siger du, perfekt. Så lad os få det praktiske på plads. Klikker igen og siger, god, super. Jeg er klar til at hjælpe med at få fantastiske resultater. Lad os få styr på det praktiske. Har du MobilePay? Og det har de alle sammen efterhånden, ikke? Så siger du, godt, super, hvis du lige overfører, nu er det pakke 2 her, 1901 kroner. Jamen, så afregner I på MobilePay, og så gennemgår du varerne stille og roligt, og prøv at høre, det er rigtig vigtigt, at du ikke bruger masse tid på at forklare, at der er alle mulige forskellige smage, jeg begynder at vurdere frem og tilbage. Du har besluttet på forhånd, hvad for nogle produkter skal hun have. Okay, så hun vælger pakke 2, så er det vanilleshake og Alo og te. Du bestemmer din favorit Alo, din favorit te, og så den ekstra shake, som er nummer 4 produkt. Der beslutter du, hvad for en shake hun skal have. Typisk jordbærshake måske er i hvert fald et hit for de fleste, men du beslutter på forhånd, fordi hvis du først skal til at diskutere frem og tilbage, og hvordan er hvorledes, så kan det trække rigtig langt ud. Okay? Men mindre hun har sagt, jeg kan ikke fordrage jordbær, så er det jo fjollet at give jordbær, men ellers så kunne det være et forslag at gøre det. Hvis du selv elsker chokoladeshake, så er det måske det. Okay? Det vigtigste er, at du har styr på det. Der skal være styring på det, og du ved, hvad hun skal. Okay? Se, så skal jeg lige have fundet dig på Facebook, så vi er connected der, og der sender jeg lige en besked om det, vi har aftalt. Jeg sender også måltidsplanen, inviterer dig ind i vores kundegruppe, og til vores online Fitmaster Nutrition Academy bruger vi en fantastisk god app, der hedder Telegram, så den må du gerne lige hente og oprette dig på. Okay? Så brug din aftale i kalenderen, og så glæder jeg mig til at hjælpe dig med at få mere energi og overskud, og til at få fantastiske resultater. Jeg er så glad på dine vegne, jeg ved, at du den første uge kommer til at mærke en kæmpe stor forskel. Tusind tak for i dag. En krammer ud af døren med en pose varer. Så kort og simpelt kan det gøres, skal det gøres. Og når vi tænker tid, hvor meget tid du skal bruge på en fysisk wellness-hyldning, så er det selvfølgelig lidt forskelligt ved den person, vi har, men en god tommelfingerregel, det er, at du bruger en 5-7 minutter på den her snak til at starte med, og selve præsentationen maks 25 minutter. Okay? Det kan måske trække en lille smule ud i forbindelse med vores bodyscanning, men lad os sige 25, måske allerhøjst 30 minutter. Så altså 35-37 minutter,
der har du gennemført præsentationen, og du har fået pengene på MobilePay. Og så er det fair nok at bruge måske 10 minutter på lige at aftale detaljerne, og få styr på connection på Facebook, og så videre, eller på Instagram, hvor ikke nu connecter henad, og få styr på de forskellige praktiske ting. Men det er vigtigt at forstå, at din wellness-evaluering skal helst ikke tage meget længere end måske samlet 45 minutter, inklusiv det hele. Og et godt tip til at starte med, det er, at du printer talenoterne ud og læser dem igennem, øver dig foran spejlet, øver dig på din partner, på din hund, på wellness-evaluering osv., på dine veninder, på dine kammerater, og på den måde bliver skarp til de her forskellige ting. Og det er så igen, talenoterne er et støtteredskab, og der vil altid være forskellige, personlige versioner af noget af det, fordi vi har forskellige personligheder, og det giver sig selv, men det er en god idé at have det som sådan en overordnet guideline til, hvad du skal sige. Og det vigtige i de her talenoter, det er at gøre det kort og målrettet, og så få hentet de her mikro-commitments. Så der, hvor der står, lad kunden svare, vent på svaret, der er det vigtigt, at du holder pause, og lad hende få chancen for at sige noget, for så sandsynligheden for, at hun bliver din kunde, og i fremtiden selv måske har lyst til også at blive coach og hjælpe til, er meget, meget større, for det er super simpelt og lige til at gå til. Håber, det giver rigtig god mening. Og ellers så har vi jo også gennemgår vi jo også wellness-evalueringer på coach-akademierne og på nogle af de store events og så videre, men i virkeligheden handler det bare om at komme i gang med at øve dig, kaste dig ud i det. Og et lille tip til sidst det er, uanset hvad der sker med den her kommende kunde eller person, der sidder overfor, går hun i gang som kunde eller går ikke i gang som kunde, vil jeg anbefale altid at connecte med dem på Facebook. Altid have connection med dem, fordi det kan være, at timingen ikke lige var perfekt lige nu, men så bliver den det helt sikkert senere. Okay? Og hvem ved, det kunne jo være den her kunde, som gik ud af døren, men ikke lige var helt klar lige nu, kunne blive kunde om 3 måneder, eller et halvt år, eller et helt år, ved at følge din fantastiske og spændende rejse. Okay? Så det var super kort gennemgang af wellness-evaluering fysisk, og som sagt vil jeg anbefale at skrive de her talenoter ud, læse dem igennem en masse gange, så du bliver fortrolig med det, forstå flowet i det, holde det super simpelt, og så må du bare have rigtig, rigtig god arbejdslyst og rigtig god fornøjelse. Vi ses på toppen. Hej.